Måned nummer 4. Når vi når til den, så er det faktisk det sidste måned med indhold. Det er den måned, hvor du når dit mål. Derfor vi står her ved målstregen. Du har sat et mål i måned 1, som du eksekverer på, og vi deler den oplevelse sammen med alt, hvad det indebærer. Det er nedtrapning af din træning, og den psykologi, der sker, når man skal opnå et mål, som man har sat sig, er kæmpestort. Jeg elsker at følge dig til opfyldelsen af din målsætning i måned 4. Udover at vi fejrer din opfyldte målsætning her på måned 4, så laver vi også en samlet evaluering. Og det gør vi ved at kigge tilbage på de forventninger, du havde på måned 1, og så stiller vi skarpt på alle de vaneændringer, og hvordan hele dit liv har ændret sig over de her 4 måneder. Her i måned 4 har vi gang i den her fantastiske evaluering. Vi kigger nemlig på det her nye bekendtskab, du har fået, og alle de erfaringer, du har fået. Jeg kan jo ikke sige, hvad der sker for dig, men jeg ved, at mange andre har fortalt om det fysiske og mentale overskud, de har fået. Bedre nattesøvn, højere selvværd, mere selvtillid, stolthed, bedre sex og overskud og glæde til familie og venner. Så det er det allerbedste ved at være personlig træner i sådan et her 1-til-1 forløb. Det er netop det, der sker i den her sidste måned. Selvfølgelig tilpasser vi det hele til dig, men Gud, hvor jeg glæder mig til, at vi sidder og laver den her afslutning sammen.